Velkommen til den her video. I dag der skal jeg til stævne. Det er mit første stævne, så jeg har valgt at ride holdridning. Eller jeg har et stævne, da jeg var 7 år. Og det kan jeg ikke rigtig huske så meget af. Men først der skal jeg til ridning, fordi jeg går affaldet. Jeg går til ridning samme dag som der er stævner normalt, og det er om lørdagen. Og jeg har egentlig været virkelig spændt, fordi jeg har lidt problemer med at få den hest, jeg rider på, ud i hårslaget. Og det får man jo point for derinde, så det bliver ret spændende. Men jeg er egentlig bare i gang med at gøre mig klar til ridning. Jeg har valgt at tage nogle andre bukser på end mine ridebukser, fordi ellers så bliver de beskidte til ridestævnet. Jeg har lige en halvanden time, når jeg er kommet hjem fra ridning, inden jeg skal over til min rideklub igen og over ridestævne. Og jeg er faktisk rigtig spændt. I går havde jeg helt vildt meget kriller i maven om aftenen, og da jeg vågnede, så kunne jeg bare ikke. Så har jeg bare ligget og set på telefonen og hestevideoer, og jeg har bare haft helt vildt meget kriller i maven. Min farfar kommer. Min veninde fra min klasse kommer, og så mine forældre. Og min ene søster er på legeaftale, så hun kommer ikke. Men min veninde, hun har lavet at være kameramand, så det bliver rigtig godt. #Rosa. Jeg har ikke et problem, for jeg kan ikke få med ridsokker. Og jeg skal jo ligesom have nogle sokker på. Og jeg kan ikke have nogle ankelsokker på, fordi så ridser man med gummistøvler. Og her er min pose. Men jeg skal bare lige finde med ridsokker. Okay, ridsokker, kom til mig. Det plejer at være i et skab. I et skab i gang, men det er de ikke. Jeg må lige høre mine forældre ad, fordi de er nemlig lige ude og aflevere min lille søster til legeaftale. Så ja. Så nu spiser jeg morgenmad. Det er sådan nogle Coco Pops. Det er sådan nogle Coca Balls, hedder det. Hvorfor kan I ikke se det? Men det er sådan, jeg venter lige på, I ved godt, når man spiser chokopops, så er det sådan, så skal mælken gerne lige være helt brun, før at man kan begynde at spise af det. For ellers så smager det af lort. Fordi så er der jo ikke kakao. Det er lidt til kakao, så nu er jeg bare lige at spise min Coco Pops morgenmad. Kom hjem fra ridning, og som I kunne se på klipsene, så red vi pony games i dag. Det var super hyggeligt. Det var kun mig, der var til ridning, fordi alle andre var man nok enten op til stævnen. Jeg skal også til stævnen, eller så gider de bare ikke til ridning i dag. Det var kun mig, vi plejer at være 7 eller det er meget. Ja, men det var egentlig bare super hyggeligt, og ja. Så er jeg klar til at pusse alt mit udstyr. Men det skal jo gøres. Så jeg tænker, at jeg starter med min ridehjelm. Så er det så smart, at jeg har den her pose. Så når den... Beklager for, at jeg ikke lige kan se på. Men så når den... når jeg er så færdig med at pusse den, så putter jeg den her i. Det er virkelig smart, hva'?
ind i den her pose. Og vi skal køre om en halv time. Jeg glæder mig helt vildt meget, men ridningen gik heldigvis godt i dag. Så det skal stævne nok også. Nu vil jeg til at skifte. Og så vil jeg lige se noget af det her. Og så skal jeg lave alle de andre ting. Hår, alt. Så ja! Så er jeg kommet ud for badet, og vi er jo færdige med stævnet. Så jeg tænker, at jeg vil til at afslutte den her video. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe, hvis I synes, at jeg er god. Eller hvis videoen var god. Så vi ses!